er jeg på vej at hente Ole, min gode ven. Og han skal rense lejligheden hjemme med mig. Jeg vil bare lige fortælle, hvad jeg selv mærker hjemme, så vi kan se, om det matcher i det, han siger. Hjemme med mig, der oplever jeg sådan, hvor jeg føler, at jeg mærker, at der er en kvindelig energi og en mandlig energi. Ofte så mærker jeg noget i køkkenet. Så det bliver spændende at se, hvad han siger. Så jeg tror, der er nogen, der går rundt og laver lidt ballade. Den energi, den flytter sig ind fra køkkenet til stuen og til badeværelset. Og så er den anden energi, jeg ved heller ikke, om det er det samme energi, men om på. Det bliver spændende, hvad han siger. Jeg glæder mig til at høre, og jeg glæder mig også til at vise jer, hvad han siger. Okay, det første, vi skal starte med at sige, det er, at her har der været en dør. Altså, det er som om det her, det er noget, der er blevet tilbygget. Fordi jeg får bare sådan hele tiden ind sådan, at det skal være en dør her, og ikke derovre. Rum her, det er faktisk det bedste sted. Ja. Umiddelbart sådan lige i hele huset. Det her, det er jo så det arbejdsrum. Men et eller andet sted, så kan man også sige, at det lyser op i forhold til alt andet i huset. Det er meget sådan lys, positivt. Faktisk så er min klare fornemmelse, at det kommer fra dig, Anna. Ja. Det er dig, der slipper dem ind. Ja. Jeg har følelsen af, at det er noget, der følger med dig. Altså, så det er ikke nødvendigvis nogen, der sådan hænger sammen. Der er to her. Der er en mand og en kvinde. Manden, han foregår rigtig meget nedenunder. Kvinden har sådan lidt en følelse af, at hun kan godt være heroppe. Der er noget omkring herinde til soveværelset. Og jeg ser nærmest som om, du står herovre og holder øje med dig, mens du ligger i sengen. Er det noget, du genkender? Ja. Okay. Jeg har ikke følelsen af, at hun til stedet er, måske hun faktisk passer lidt på dig. Nej, hun passer på dig. Men hun er ikke positiv i hendes energi. Hun er meget tungsindig. Og når hun er kommet med dig, så fordi at du har været i en eller anden form for sådan forvirret, utryg følelsestilstand inde i dig. Og så hopper hun på en eller anden måde, og så hopper hun lige med dig hjem, fordi hun genkender noget i sin energi, du også har haft. Du er ikke lige der lige nu. Det er derfor, I ikke er på samme frekvens. Han dernede, han er ikke at spøge med. Men jeg har stadig følelsen af, at man bare sige, at jeg ved ikke, om hun er positiv for hus. Det skal vi lige prøve at mærke ind i. Om hun skal blive her, fordi hun også er på en eller anden måde let i det. Der er også noget på pigernes værelse. Der handler det rigtig meget om, at en af pigerne, som er mere sådan utryg. Der sker meget hele tiden. Altså det er jo meget det der med at blive flyttet hele tiden. Altså det skaber utryghed i hende. Jeg tror det er Isabella. Giver det mening? Ja. Altså jeg ved ikke, det var bare Isabella, der kom ind her. Og Mathilde på en eller anden måde, hun er sådan lidt mere hårdfører. Altså hun... Så klarer vi også den. Ja. Så det er i hvert fald, men Isabella især hængen. Og på en eller anden måde, så er det også som om, det er hende, der fylder mest her. Altså hendes energi fylder også mest i det her rum. Det her det er jo et børneværelse. Men det er ligesom om, at der mangler noget, hvis du forstår. Og det er eksempelvis lys ind ad vinduet. Så kommer der ikke herinde. Det er fordi, I har sjæle her. Så når der mangler luft herinde. Ja. Jeg er sikker på, at hende her, som der holder øje med dig også, hun også passer lidt på herinde. Men det er hendes, altså hun, jeg ved ikke om hun har været psykisk ustabil, hende her, eller hun har været panisk eller sådan noget. Altså, der er noget over hende, som på en eller anden måde skaber en form for utryghed. Hun er i hvert fald ikke særlig tryg ved sig selv, vil jeg sige. Ja. Manden, han foregår mest herude. Han er sådan lidt en klamorian, altså det må jeg bare sige. Okay, det var udefra. Jeg ved ikke, om du har været på bodega eller sådan noget. Han er sådan lidt en bodega-type. Det er sjovt, fordi normalt så kan jeg mærke, hvis de har meget temperament, og det føler jeg ikke, han har. Han er bare lummer i det. Så går han sådan lidt sådan her.
Så han er ikke slank. Altså slank, jeg føler, at han er slank, og så går han sådan her. Tunghed. Altså han er meget tung i sin energi. Og sådan lidt pervers. Han er omkring badet. Altså, han kunne nærmest skue med dig i badet. Altså, han kan godt lide dig, kan man sige. Du er en lækker kvinde, som han godt kan lide at kigge på. Han skulle altså lummer. Han skulle lummer. Og han var faktisk lidt klam. Altså, det er ligesom om han har sin gang. Nu viser jeg lige hans gang, og jeg prøver lige at se, hvordan den går. Han kan stå sådan her, nærmest skue med dig i badet. Og så kan han gå sådan her. Sådan her. Sådan her. Og jeg får følelsen af, at han går meget sådan her. I det. Og så står han også rigtig meget heroppe. Ligesom om han sådan kan observere det hele herfra. Sådan, så det er sådan en følelse af også at være overvåget her. Han er meget tung i sin energi, så hvis I får følelsen af at være sådan tung i kroppen, næsten ikke kan overskue, flytte benene, næsten bare har lyst til bare at ligge på sofaen hele dagen, eksempelvis. Hvilket ikke ligger til dig, kan jeg i hvert fald lige sige. Så, så er det altså hans energi, som han går ind og påvirker med. Jeg har sådan en følelse af, at han er faldet og død. Altså sådan, jeg tror simpelthen, han har været så stiv, at han bare er faldet og slået hovedet og død af det. Altså, jeg har ikke en følelse af, at han... Det har ikke været sådan naturligt, men det har heller ikke været unaturligt på en eller anden måde. Altså, det er som om, han er faldet, og han er landet forkert, og han har slået hovedet. Og det er den måde, han er død på. Og det kan godt være herude omkring. Altså, hans alder er 50-60. Altså, han har et eller andet med sit benetøj. Og han har noget her, han har slået sig her. Jeg skal lige finde mine noter, fordi jeg har faktisk skrevet en masse ting ned. Det her var jo faldet ned. Og jeg har virkelig følelsen af, at det her... at der er en eller anden her. Nu skal jeg lige prøve at se, hvad der placerer hvad, og hvor tingene er henne, så godt som muligt, ikke? Altså, jeg havde følelsen af, at der allerede var en mand og en kvinde her. Så fik jeg hjertebanken. Jeg er helt sikker på, at det er fra kvinden. Så får jeg restløshed, tryk og tunghed i kroppen. Skråstreg armene. Restløsheden er fra kvinden. Tunghed i kroppen er fra manden. Grådhabil, kvinden. Rysten og åndenød, kvinden. Så hun har haft meget angst. Altså, det er egentlig det, jeg faktisk har. Hun har meget angst. Hun har været meget bange, og hun, og hun har været, jeg føler, hun har været syg. Vil du høre noget? Ja. Her på det sidste, der har jeg haft mega meget hjertebanken inde på værelset, især når jeg går i seng. Husk, hvem det er, du bliver ramt af. Det var kvinden. Så jeg har haft svært ved at falde i søvn. Mega meget. Men samtidig med, så har jeg været mega meget træt på sofaen. Ja. Og har haft kunne tage en lur på 4 timer. Ja. Og sådan noget. Ja. Åndenød, den kan jeg også godt opleve nogle gange, hvor jeg føler, er det min, eller er det ikke min? Men er det ikke mest op ovenpå? Hvis det er, at det har været... Jo, når jeg går i seng. Især eller er det hernede også? Det er også hernede, men ofte når jeg går i seng eller sådan noget. Ja, når du skal sove. Når jeg kan mærke det, så går jeg i seng. Det her åndenød her, det hænger sammen med angst. Altså, det er i hvert fald min klare fornemmelse. Ja. Det er angst. Der græder mere, så skulle det være Isabella. Det var den store, som du også nævnte, at hvor meget, hun kan godt være sådan meget usikker om det der med skift i forhold. Det der med skift, det fungerer ikke. Jeg fik sådan en, du ved sådan, angst, panisk, altså hun er sådan panisk, altså hun er sådan, et eller andet sted, så ser jeg en kvinde, ikke? Det er ikke hende her, jeg ser, men det jeg ser for mig i billeder, det er en kvinde, der gør sådan her. Samtidig med, at hun er det, så stortuder hun helt vildt, og der er bare sort mascara ud over det hele, ikke? Altså det er mit billede. Hun slår sig med et eller andet inde i sit hoved. Ja, fordi dengang, da vi flyttede, der kunne jeg godt mærke, at jeg var sådan lidt stresset over det der med flytning og sommerferie og uddannelse og lige alting på en gang. Og græd du der? Ja, der skal ikke så meget til. Okay, godt. Ja. Manden.
om han er død her, eller om han er død ude på gaden, eller et eller andet, eller om han er boet her, eller sådan noget. Jeg har ikke sådan en følelse om, at han har ejerskab over hele huset, men mere sådan, han begår sig hernede, hvor han rigtig lige kan snige sig ind, du ved, ikke? Han får ikke lov til at komme ind i soveværelset, for det skal hun sgu nok sørge for, fordi hun er så forpasselig på det hele, du ved, ikke? Men, og så i forhold til ondt i højre side, der har jeg jo, jeg ved ikke om det kan godt have noget med mig at gøre, fordi der var på et tidspunkt, hvor jeg blev ramt af bolden, hvor jeg fik den der ondt. Ja, okay, ja. Så nu er jeg i gang med underkæbebehandling hos tandlægen. Okay, så der er virkelig noget. Ja. Det er noget med hage og op i tanden, altså som er skrevet, ikke? Ja. Det er sådan det jeg sådan havde følelser. Jeg tror jeg kan være ham. Det jeg fik ondt i armen. Jeg fik jo ondt i armen på vej herhen. Ja. Der tror jeg, at det er ham. Igen, jeg har følelsen af, at han er faldet. Ja. Så et eller andet der i det her. I går, der kunne jeg godt mærke, da jeg gør tingene rent og ordnet, hvor jeg fik ondt i mit håndled. Okay. Hvor jeg var sådan, jeg gør ikke noget. Jeg har ikke løftet noget. Der var ikke noget af det. Så tænkte jeg også der, hvorfor fanden har jeg lige pludselig ondt? Det er alt det jeg mærker, også med hjertebanken og... Noget jeg ikke har fanget, som du mærker. Og sådan noget. Det er ofte forbigående, som jeg også selv mærker.